Fællesskabet er en stor del af det at være herhenne også. Jeg hedder Jens, jeg er 57. Jeg har trænet herhen ved Lars 7 år siden. Så jeg har efterhånden været med i mange år. Jamen, at komme herhen, det er det fællesskab, vi har. Det er super lækkert at komme herhen og vide, at der er nogen at træne med. Du kommer ikke herhen, uden Lars han har lavet et nyt program, som du bliver overrasket over hver gang. Så der er ikke 2 gange, der er ens herhen. Fællesskabet er jo ikke kun, når vi træner. Der bliver arrangeret mange forskellige ting herhen. Månedlig paddle, der er sommerfest, der er julefrokost. Vi træner sammen, typisk 2 og 2. Det er super lækkert, fordi det der med at træne selv, komme selv afsted og sådan noget, det kommer ikke til at ske. Det har jeg prøvet, og det virker ikke for mig. Så derfor der er det endnu bedre, at der står nogen og venter på en. Fedt. Næste levende billede.